Velkommen til min lille video om webinar. Det kan være, at du går og overvejer at booke et webinar hos Athenas, eventuelt med mig eller en af de andre dygtige foredragsholdere. Og jeg tænker, at du kunne måske være lidt nysgerrig på, hvad betyder det at booke sådan et webinar? Det er et nyt format. Er vi i stand til at få det til at virke teknisk, altså med computeren? Er jeg tryg ved hele processen, før, under og efter jeg skal gøre det? Er foredragsholderen, som nu er en webinarist, kunne man kalde ham eller hende, i stand til at brænde igennem og give energi, og får vi nogle indsigter, vi kan handle på. Alle de tanker kunne man forestille sig, at man går rundt med, når man skal booke et webinar. Og jeg vil prøve i den her korte video at introducere dig til, hvorfor du ikke behøver at bekymre dig om det. I forhold til planlægning, så er nøgleordet her forberedelse. Når du booker et webinar hos mig eller andre, så foregår det på den måde, at vi ringer sammen, løber din proces igennem, siger, hvor er det, du er i forhold til den virkelighed, I befinder jer i, hvordan er det, mit foredrag passer ind der, og hvornår skal det være, hvor skal det være. Så aftaler vi et tid for et dry run, kalder vi det, det vil sige en lille teknisk prøve, hvor vi prøver det af og ser, virker det ikke, får det til at spille, får koblet min computer op, får vist slide, del slides med jer, så det spiller. Det er afgørende for at få trygheden til at spille. Og nøglen her altså forberedelse. Så er der det, der handler om energi. Og der er det altså sådan, i webinar, der er det af min indstilling, at energi er noget, vi skaber sammen. Jeg skal nok sørge for at forsøge at drive den frem med interaktioner, med chat, med små polls og afstemninger, så vi sørger for at få viden om, hvad tænker gruppen, hvad kan gruppen godt tænke sig at vide mere om, hvor er vi henne foran status quo. Så bruger jeg også sådan nogle små pinde her til ligesom at markere nogle hovedbudskaber, som man kan se. Hov, det her det er et centralt budskab, og vi får lige forstyrret det derhjemme, når man sidder i sin dagligstue. Der kan de her pinde have en god effekt. Samtidig er det afgørende, at jeg bruger meget tid sammen med jer på at kunne læse mit rum ind i webinaret, kunne fornemme jer, kunne se jer, og kunne få en indikation fra jer med thumbs up, om I er med eller ej, og ellers så tilpasser jeg løbende indholdet, så vi er sikre på, at alle får en god oplevelse. Det sidste, og det som jeg vil jo sige er det allervigtigste, det er, kan man få indsigter at handle på? Kan man også dele webinarformat? Og det er mit indtryk, at det kan man sagtens. Det jeg gør med det, det er, at jeg tager udgangspunkt i det, jeg arbejder med, nemlig det at få ting til at ske, adfærd, forandringer og vaner. Og så prøver jeg at koge det sammen i en markedsføring i webinaret. Den læring, vi får i webinaret, som I genererer undervejs, og som jeg kommer med input til jer, den samler jeg op, og så får I en mail til opfølgning til sidst med at sige, det var det her, vi fandt ud af sammen, det var det her, gruppen tænkte, det var de her forslag, gruppen havde. Så jeg kombinerer altså det med at give foredraget, interagere med jer og facilitere og samle op til sidst, så I får nogle indsigter, I kan handle på, når webinaret er færdigt. Så summa summarum, jeg håber, at den her lille video har gjort dig tryg, fornemmer, at der godt kan være energi i et webinar, og at du har lyst til at gå videre med at booke mig eller andre hos Athenas. Jeg håber i hvert fald, at vi ses derude til mange flere webinarer i fremtiden. Tak for din tid.